Godmorgen 3S. I dag skal vi lege lidt med et program, der hedder Screencast-O-Matic. I skal i de grupper, som I er angivet i lektion, skal I gennemgå det kapitel eller det afsnit, som I har læst intensivt til det. I kan se her i lektion, at for eksempel skal Anders, Alec, Benjamin, Rikke og Sabrine arbejde med kapitel 3-4, og det skal I gøre på følgende måde. I går ind og vælger jeres afsnit herinde. I gennemgår og fortæller om de væsentligste ting i afsnittet. I kan pege, og I kan forklare tingene eventuelt ved at henvise til andre hjemmesider. Så går I bare ind på en anden hjemmeside, for eksempel i Lectio eller et tredje sted. I kan også gå over og vise noget i et Word-dokument. Når I er færdige, så trykker I stop for optagelsen. Og det gør man herinde igennem via det program, der hedder Screencast-O-Matic, hvor I også starter optagelsen. Når I er færdige, så gemmer I det som en videofil. Videofilen uploader I efterfølgende til vores mappe i Lectio, globalisering, og der er lavet en mappe, der hedder Screencast-O-Matic, og som med angivelse af datoen i dag. Når I uploader dokumentet, så bedes I angive det med det gruppenummer I er. Og hvis I har lavet nogle noter i et Word-dokument eller et andet dokument, så kan I også uploade til den mappe her. God fornøjelse.